Godmorgen. Greven her. Nu er vi skulle være klar til at komme afsted til The Appalachian Trail, som er den her lang gåtur, jeg har valgt at kaste mig ud over. En 2180 miles, omkring 3500 gode danske kilometer. I lidt bakket terræn, går lidt op og ned. Det er ikke helt så fladt. Til gengæld er det heller ikke asfalteret. Og med mine stifinder under, så ender vi helt sikkert mere end 3500 km. Så, men hvad er det her? Det er en, som sagt, en lang vandrerute over på den østlige del af det amerikanske kontinent. Jo, ja, i hvert fald nordamerikanske kontinent. Og der skal jeg, som sagt, gå. Man er afsted i til 6 måneder. Jeg regner med, at det bliver lidt hurtigere. Den hurtigste kendte tid er FKT, som der er nogle nørder derude, der ved, hvad jeg står for. Jeg lavede en belgisk tandlæge. En pivhurtig fyr. Han løb mere, end han gik, skal det siges. Han sov ikke så meget. Jeg kommer til at gå væsentligt mere, end jeg kommer til at løbe. Sådan som det kommer til at foregå, jamen, så er hele mit liv det at pakke den rygsæk, som jeg skal bo i det næste lange stykke tid. Og så går man typisk mellem 2 til 5 dage imellem de her byer for at få forsyninger. Det er egentlig derfor, jeg skal ind til byerne for at få forsyninger, for at få noget strøm, så jeg forhåbentlig kan blive ved med at føde min YouTube-kanal, for at få vasket noget tøj. Det trænger nok til en gang imellem. Og måske lige få noget ordentligt føde, få nogle gode grøntsager og vitaminer også, og så videre. Starter i den sydlige del af USA. Jeg starter i staten Georgia og starter omkring 150 km nord for Atlanta. Og så skal jeg gennem 14 forskellige stater og ender op i Maine, op i Baxter State Park på Mount Katahdin. Og det er et navn, I kommer til at høre mange gange, for det har lidt over sig. Og det er den oprindelige rute, jeg går sydfra nordpå. De her omkring 3500 km. Det man kalder en, eller i USA er der for kort til valg, en NOBO, eller en Northbounder. Man kan også være en SOBO, eller en Southbounder. Så starter man nordpå og går sydpå, mærke nok. Men så starter man et par måneder senere, og så starter man med Mount Katahdin, som er det fede afslutning. Så det vil jeg ikke, så jeg er rimelig klassisk på det område. Man kan også vælge at lave jorden, hvor man starter i midten, så kommer man sydpå eller nordpå, og så vender man tilbage til, hvor man startede, og så går man den anden vej. Så man også starter mange forskellige måder at gøre det på. Den mest traditionelle måde er northbound. Jeg har jo selvfølgelig taget mit pas med, og der har jeg fået lov til at blive i USA i op til 10 år. Det regner med, at jeg bliver færdig før det. Jeg har også valgt at prioritere at tage det her pas med. Det er Appalachian Trail Pass, som er sådan en lille, jeg kan vælge at få stemplet i, så må vi se, om jeg får gjort noget ved det. Så jeg investerede i sådan en her allerede sidste år. Investerede jeg i 2018 udgaven for at finde ud af, hvad er det for noget, jeg gik ind til. Jeg læste en bog, der hedder The A-Wall, om en gut, som gik det, som kvittede sit job og valgte at gå A-Wall. Han fik lige fri par uger, og så kunne han jo altid vende tilbage inden for de første par uger, men han kunne ikke få lov til at få fri et halvt år. Men han gik af, og han har så faktisk lavet en del af det her sidenhen. Og en god IT-nørd, som har siddet og programmeret og siddet i sin egen lille cubicle, og der skulle bare ske noget andet. God familie derhjemme, og børn osv. osv., men der skulle ske noget andet. Men den her guide, som han har med til at lave, den beskriver ruten rimelig godt. Hvornår er der vanddepoter, hvornår er der streams, hvornår er der fede højdepunkter, hvornår er der noget, man skal være ekstra opmærksom på osv. Så selve sporet er ikke, det er ikke svært at følge. Man behøver ikke være en dansk eliteorienteringsløber for at finde rundt. Så var jeg nok i problemer. Så det er markeret med nogle, jeg taler altid danglish allerede, men markeret med nogle hvide striber på træerne, det er kaldet white places, som man skal følge. Så vil det selvfølgelig være nogle enkelte tidspunkter, hvor det er lidt sværere. Så
14 stater, omkring 3500 km, meget, meget bakket terræn, godt op og ned, mit liv som en snegl. Det er det, I kommer til at høre meget mere om den næste halve års tid. Så vi ses derude. Klæv noget.